Hej og velkommen til Helt Væk med Hemmingsen. Podcasten hjælper dig med at finde det, du søger. Og med i dag har vi som altid Emma. Hej Emma. Hej Anders. Og ugens gæst er Linse. Hallo. Hej Linse. Velkommen. Velkommen til programmet. Tak for det. Det er dejligt, at du gad at være med. Jeg er glad for, at du ringede. Jeg lærte dig sådan rigtig først at kende i virkeligheden. Var det sidste weekend? Ja. Hvor at, vi har skrevet lidt samme gang med ham på Instagram. Ja. Men jeg mødte dig jo til Knæk Cancer på TV2. Ja, du gjorde. Jeg var helt starstruck som så vanligt. Og i lige måde. Nej. Og det var jo sjovt at sidde og, eller sjovt og sjovt at sidde og tage de her telefoner fra mennesker, der ringer ind, fordi de ville jo kun tale med dig. Ja. Det er ikke bare noget, jeg siger. Og det har du selv hørt fra andre også. Jeg var så populær. Jeg havde en, der ringede ind. At sådan, jeg har 10.000 kroner, men det kun, hvis jeg får lov til at snakke med Linse. Ja. Så vi gik glip af pengene, fordi det var altså... Det er løgn. Nogen hentede mig. Ja, men der var mange, der var kø omkring dig. Det var ret vildt at se, altså... Kæft, de ville bare tale med Linse, ikke? Hvor mange af dem havde ungerne stående i stuen der, så jeg skulle bare lige komme og sige hej. Og da jeg sagde, jeg hedder Anders Hemmingsen, Instagrammer. Hvem, siger du? Altså, det var, der var ingen, der vidste, hvem jeg var. Så det var en lang aften. Ja, det kan jeg godt. Nå, men velkommen til programmet i hvert fald. Tak. Linse, jeg ved ikke, du følger mig på Instagram. Ja. Og, med stor fornøjelse. Tusind tak. Mm. I den seneste tid har jeg faktisk postet en fyr et par gange, som har sådan et ret legendarisk ansigt. Han har sådan lidt et akavet smil. Ja. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det. Ja. Men han er blevet brugt i Landmand Søger Kærlighed. Hvor du ved, jeg ved ikke, om du har set programmet. Ja, nogle gange. Ja, så skal de på romantisk weekend et sted. Ja. Og der i receptionen, der står der en fyr. Mm. Og han spørger, skal I have single seng eller dobbelt seng, ikke? Ja. Og så siger det dobbelt, og så laver han det der smil der. Og det smil der, det elskede mine følgere. Har vi ham med? Ja, det er han her. Det er dig på min Instagram-profil. Ja, lige på. Hej Christian. Goddag. Hej Christian. Hvordan har det været at være både med i Landmand, og måske også fulgt lidt med på min Instagram, og været det også? Det har været ret vildt. Men det er også lidt et lummerkægt smil, ikke? Jo, lige præcis. Jo. Er der noget at øde dig på? Men det er jamen, jeg står som hotelejer, og så beder de mig at sige, at vi ikke heller kan ikke sige, at de skal tage et værs i stedet for to. Jamen, det er jo ret dumt for min forretning. Nå ja, det skulle da kun have halve penge. Det er sammen. Ja, lige nok. Det er genialt, jeg elsker det. Det er for fedt. Og nu bliver det bare brugt som sådan en meme til alt muligt. Ja. Det er fedt. Kan du gøre det egentlig, Anders? Nej, jeg kan ikke gøre det. I vores indbakke på Instagram, der dukker der rigtig mange efterlysninger op. Ja. Og noget af det, der kommer allermest af, det er folk, der leder efter en kæreste. Ja. Altså, det er helt vildt. Ja. Så tænker vi, at de får et fast indslag, og det kalder vi for telefonisk Tinder. Ja. Og vi har faktisk en med i dag, som ikke har så meget held ved Tinder. Mm. Hallo, hvem har vi med? Hej, det er Natalia. Hej, Natalia. Hej. Det går ikke så godt med Tinder? Nej, det er jeg ikke så god til. Nej. Nej. Og hvad er det, du søger? Du havde et specifikt krav. Det var faktisk derfor, må jeg indrømme, at du blev udvalgt i dag. Mm. Fordi at du skilte dig lidt ud. Det er spændende. Ja. Hvad er det, du søger? Jeg kunne rigtig godt tænke mig en vegansk kæreste. En vegansk kæreste? Det var lige right up my alley. Ja, totalt. Ja. Hvorfor? Og så er det nu, jeg skal spørge, er du til piger? Nej, det var bare for sjovt, det er heller ikke. må jeg godt spørge om noget? Mm. Ja, selvfølgelig. Var det Natalia, ikke? Ja, det er Hvad, er du veganer for dyrene, eller er du veganer for at være sund? For dyrene. Okay, så er det jo også lidt vigtigt, om han er sød ved dyr, ikke? For hvis han er en værdig over for dyr, så gider du vel heller ikke? Nej. Nej, lige præcis. Godt altså, sagt. Det, for mig så er det mest for dyrene. Hør, yes. Anders har fundet et opslag på Facebook om en efterlysning, der er lidt anderledes. Mm. Diana, endnu en Diana. Har vi dig igennem til lige at forklare lidt om, hvad du søger? Ja, det har jeg. Hej. Hej, Diana. Hej. Vi har også Hej. Linse med i dag, ud over mig og Anders også. Fantastisk. Hallo. Ja. Så hun lytter også lige med. Ligesom det er til telefonen. Det er min mors yndlingsmenneske, bliver der sagt. Det er altså tak. Men vi søger nogen, som var så søde at hjælpe hende, da hun var ude for en ulykke, hvor hun faldt i en kloak, altså hvor der var et brønddæksel, der var åbent, og hvor hun så falder ned. Altså, det lyder jo fuldstændig tegneserieagtigt, at det kan ske. Ja, det er det også på alle måder. Altså, hun kommer bare gående helt stille og roligt ud og går tur med min hund, som hun havde tilbudt at gå med, fordi jeg havde set fri fra skole
sagde jeg skole. Der fik jeg lige gjort mig selv 20 år yngre. Jeg går også i skole. Så røg hun helt ned. Nej, det gør hun jo heldigvis okay. ikke. Det er jo det, der er fantastisk, kan man sige. At hun får på en eller anden måde midlertidigt formået at holde sig fast med armene. Ja. For hun kan ikke rigtig finde noget fodfæste. Men heldigvis... Det er jo for sindssygt. Det, for jamen, det lyder også lidt sjovt, men det er jo selvfølgelig overhovedet ikke sjovt. Nej, overhovedet ikke. Men det lyder jo nemlig totalt tegneserieagtigt, ikke? Jo. Spørg dig, Linse. Ja. Kan du huske programmet Lågen i bogen? Et TV2-program for meget børn. Meget svagt, kan jeg godt. Det er længe siden. Ja, det var et program, hvor børn ligesom kunne være med, hvor de kunne komme et sted hen, hvis de kunne tænke sig at være fodboldspiller for en dag. Og der var en masse ting. Det var en stor bog, der var som scenografi. Og så var der to værter. Ja. Og den ene havde store ører, mener jeg, og store hænder. Altså sådan nogle på, ikke? Du er lidt for ung, Emma. Jeg kan, altså, det siger mig noget svagt, og jeg tror også, jeg har set et klip af det, men jeg føler stadig for ung. Ja. Hvornår er det fra? Jamen, det kan vi faktisk lige høre Ib, som er med i programmet dengang. Ja. Ib, er du med, eller Troels? Ja, hej, hej. Hej, og du har jo præcis den samme stemme, selvfølgelig, som dengang, og det er jo så genkendeligt. Jeg er jo kæmpe fan af det program. Nå, det er dejligt. Kan du fortælle Emma, hvad det egentlig var, det gik ud på? Ja, det kan jeg sgu godt. Det var et mega nice program, mest fordi jeg var med. Nej, det var det. Sådan. Nej, fordi det tog virkelig nogle problematikker op, at børn kunne skrive ind og ønske sig, som du sagde, at komme til at opleve at være fodboldspiller, eller alt i hele verden kunne de ønske sig, og 80% af drengene ønskede sig at være på landsholdet, og 80% af pigerne ville gerne være damefrisører. No. Jeg kan huske i hvert fald den der, kan man kalde det spokhule-agtigt. Mm. Ja, nemlig. Den kan jeg godt huske, men andet er lidt svagt. Mm. Ongo, bongo, fistelpuff, skumbananer, torskeguff. Jeg kan huske det. Det er genialt. Nå, Linse, det her program, der kan du faktisk efterlyse noget. Ja. Har du et land, du tænker, det kan vi sgu opbruge? Det er den, der hedder Nana. Ja. I ved godt, de der mandager, der er på træerne. Mandatræer. Mm. Og de findes nok ikke mere. Naturen er snart slut. Så... ja. Men da jeg var lille, der gik jeg på bryggeskolen. Mm. Og der var vi helt nede i de små klasser. Og Nana, hun drillede mig. Mm-hmm. Hun prøvede sådan at mobbe mig. Mm-hmm. Men det var ikke nogen god idé. Mm. Så jeg mobbede Nana tilbage og fik nogle stykker med. Og så har jeg faktisk lidt dårlig smittighed. Så vi skal finde Nana? Så vi skal finde Nana, du har mobbet i folket. Og nu siger jeg noget, jeg ved, hvis Nana hører det her. Så ved hun godt, hvad jeg mener, ikke? Na, spiser bussemanden. Ja. Er det ikke tavligt? Jo, det er tavligt. Ja, og jeg er ikke en mobber. Jeg var altid sød til ikke at mobbe, og til at sige til de andre, at det skulle være. Men lige den her, det var sådan en payback. Ja. Og jeg har haft dårlig samvittighed over den hele mit liv. Linse, tusind tak, fordi du gad at være med i dag. Jeg håber, du har hygget dig. Det har jeg i hvert fald. Fantastisk selskab. Ja, det har været skide hyggeligt. Og Emma, hvis man har en efterlysning derude, hvad gør man så? Skal man skrive til os på Instagram? Først og fremmest. Og hvad hedder vi derinde? Helt væk med Hemmingsen, som altid. Ja. Vi modtager alt. Mm-hmm. Ret og krat. Ja. Helst de mest skøre, ikke? Jo. Ja, de sjoveste, de skæve, folk, der søger det ene og det andet. Vi vil have noget mærkeligt noget, ikke? Ja. Det vil vi hjælpe med. Mm-hmm. Og ellers kan de også skrive til os på Facebook. Helt væk med Hemmingsen. Ja. Tak for i dag. Tak for i dag. Hej. Hej. Hej.